Fagbevægelsen har om nogen en stor berettigelse i dag. Det kan vi se i Metal Hovedstaden, hvor vi faktisk har været rigtig gode til at komme ud og organisere f.eks. cykelmekanikere. Og den måde, vi har gjort det på, det er ved at komme ud og tage udgangspunkt i deres hverdag og faktisk gerne vil forbedre deres vilkår. Og det tror jeg er enormt vigtigt i alt, hvad vi gør i fagbevægelsen, det er, når vi siger til dem, at vi er medlem, så siger vi også samtidig, hvis vi står sammen her, så er vi med til at forbedre arbejdsvilkårene. Og der tror jeg også lige præcis, at AOF kan finde en form for berettigelse på lang sigt og i fremtiden. Det er, hvis vi er klar til at sige, tage udgangspunkt i de medlemmer, som vi gerne vil have med, og så skabe og styrke den relation, der er til f.eks. tillidsrepræsentanter, der har svært ved at finde kurser, der passer til dem ude på deres virksomhed. Der er masser af uddannelsespenge, der ligger og venter ude i virksomhederne i forskellige uddannelsesfonde, kompetencefonde. Og jeg tror, hvis AOF er med på at styrke relationerne helt ude i yderste led til de medlemmer, der skal bruge AOF, så har vi også en fremtid sammen.